Hej. For at blive brandmand, der skal man igennem sådan en røgdykkerbane, som I ser her. Der er en etter, det er ham, der kravler forrest, og der er en toer, hun kravler lige bagved. Lige om lidt, der får etteren det rigtig dårligt, og I vil nu høre, hvordan toeren forsøger at snakke ham til ro igennem den her klaustrofobiske bane. Er du okay? Hvad sker der? Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Det er roligt, Svend. Kan du give mig vejrtrækninger? Stille og roligt. Stille og roligt. Det skal nok gå. Vi er sammen om det her. Du kan godt klare det. Som I kan høre, så forsøger toer at snakke stille og roligt til etteren og få ham til at tage nogle dybe vejrtrækninger, så han kan få ro på sig selv igen. Som brandmand røgdykker man aldrig alene. Man vil altid have sin makker med sig. Men det er også derfor, det er vigtigt, at man under uddannelsen får presset sig selv for at tjekke, om man lider af klaustrofobi. Lyder det her som noget for dig? Så skal du ikke tøve med at sende din ansøgning afsted. Du skal gå ind på Bliv Brandmand nu, hvor du kan få information